Mads, skal vi tage det på? Ja, tag det på, tag det på. Kom så. Hvad så? Din bøs. Kom så. Nu får vi at se. Oh shit. Kommer han? Han bogspammer den lille lort. Oh shit. Sygt til bue. Gå ind i en Nick-celle, der kan du gå rigtig langt ind af i siden. Ej, nej. Kastet pilen. Ja, tak, Mads. Kom så, gå på ham. Nej, ikke på ham, ikke på ham. Der er en Mads, der kan du gå langt ind. Der kan I gå helt ind. Ah! Skal vi flække ham? Oh shit. Snipe. Hvor meget liv har I? 8. Jeg er fuld. Det er I. Begge to. Kom så, vi flækker ham. Jeg troede ikke, han ville flygte. Det gør han heller ikke. Prøv at se. Ej! Boost mig, boost mig. 7 HP, han har 7 HP. Kom Nej, så. så vender han om, dreng. I skal få ham, når han vender om. For ellers kan jeg ikke flække ham. Ellers kan jeg ikke komme... Boost mig! Ej, faldt du ned, mand. Kom så, Erik. Eller E, eller hvad fanden du hedder. Kom så, vi har ham. Ej, jeg kan ikke spurte mere. Det må du ikke. Dreng, havde I ikke taget mad med? Jeg får ham. Han har et halvt HP. Ja, yes. Vent lige, jeg skal lige tage en bøf her. Mads, kom. Mads, du har brug for en bøf. Bøf! Så kan du lige, så er du begyndt at løbe igen, Mads. Non-PP eller hvad? Nej. Perfekt. Er du tilbage af briller? Briller, er du i cellen? I måde. Bare alt vagt ind ting herinde. Det var helt dejligt at begynde Mads, med det. kan du lige passe lidt på? Jeg kan ikke. Kom nu ind i cellen og tag armor af. Eller... Tak. Skal vi flække ham igen? Ja. Tør du? Igen? Jeg tror, han skriver ja. Det plejer han. Jeps. Prøv at se. Så kom. Så kom. Dreng, Mads, pas på. Amir, han har en vagtpickaxe på sig. Dreng, lad os gå alle sammen ind i cellen. Alle sammen ind i cellen. Han kommer. Så, Mads, briller ind. Jeg har en vagtpickaxe. Kom nu og hjælp mig. Nej, vi rusher ind, når det er. Vi rusher ud. Der var en gratis vagtpickaxe. Jamen, kom nu, Amir herop. Amir, nej. Nej, kom nu, briller. Ja, fuck det. Briller, kom nu her. Vi rusher altså mod cellen, når det er, han kommer tæt på. Han har lige været tæt på. Jeg bogspammer ham. Han kan bare blive ved med det der. Okay, jeg går ind. Kom nu ind. Alle sammen. Okay, han er der næsten. Han er der nu. Kom, rush! Boost mig. Fuck, så bugger jeg. Jeg kan snart ikke spurte mere. Dreng, han må ikke vende om nu.
Han får mig næsten. Kom så! Han er 2,5. Kom så. Nej, jeg ikke. Ej. Det må du ikke. Det må du ikke. Blev lige nødt til det. Så kom ud igen. OK. Kæft, han er dum. Dum. Han har 2 HP. Hallo? Jeg får ham! Ah! Jeg kan måske booste. Okay, jeg har ham der. Ej, jeg ramte ikke. Fuck. Han flæk mig! Nej, du skulle jo ikke dø! Det kunne jeg sgu da ikke gøre for. Han er stadig i... Så vi kan godt få ham. Kom nu, boost mig, Mads. Hvor er han henne? Han er i Sugarcane Farm. Det må du ikke. Ja, Mads, du skal jo ikke rende. Kom nu, vi får ham. Jeg har ham. Kom nu, jeg booster. Det er ikke sjovt, det der. Mistede du vagten? Hvor han? Ej, han flygter bare, helt ærligt. Drenge, skal ikke dø. Okay, jeg booster. Kom nu, han har ikke særlig meget liv. Han har 1 HP. Ej, han har et halvt HP. Ja, så... Ej! Wow. Og igen nu. Ja, så stop dog den, mand, dit spasser. Han har 0,5 HP. Boost mig. Ja, jeg er i gang. Der er en, der hele tiden slår mig. Kom nu, vi har ham nu. Easy kill. Yes, nej! Fik han også begge? Det er så heldigt, som noget overhovedet kan blive. Tag smutvejen. Hej! Det er det dummeste sted, man overhovedet kan løbe hen i hele verden. Dum. Rip. Begynd at slå. Kom så. Jeg Okay. booster. Yes! Hvor er vi selv hen? Jeg kan ikke have det hele. Over i den anden side. Vi skal hele i den anden side. Og vi må ikke gå i non-PvP. Hvorfor ikke? Hvorfor må vi ikke gå i non-PvP? Det må vi ikke.